Velkommen alle sammen. Godt nytår. Velkommen til den første gudløse torsdag i 2019. Nytår, det er jo et tidspunkt, hvor man ligesom gør status, selvfølgelig på året, der gik. Man tænker måske også over andre ting, som generelt. Måske tager man endda noget kritik og vender det indad. Og jeg tænkte, at sidste selskab, vi får tit at vide, at vi er så sure og aggressive. Og jeg tænkte, det er vi det? Og jeg synes egentlig selv, at med, altså hvis jeg må sige det selv, den stil, nu går jeg imod Janelov, altså den stil, jeg har prøvet at lægge an i hvert fald, det har været at være sådan mere nuanceret og rummelig, altså som jeg, så meget som jeg kunne. Jeg har virkelig bestræbt mig på det. Og det er ikke altid lige let. Så jeg tænkte mig selv, gamle dreng. Nej, sådan siger jeg aldrig som selv, men altså, hvis I... Så tænkte jeg, du skal bare fortsætte på den måde. Så skal det nok gå alt sammen. 2019 bliver et godt år for den sekulære dagsorden. Så er vi knap en halv time inde i det nye år, og så kunne man stå ude på gaden og råbe, sådan gal igen! Nu så jeg ikke nytårsgudstjenesten, fordi der havde jeg andre ting at lave på det tidspunkt. Men altså, nytårsgudstjenesten, Peter Fischer Møller, biskop i Roskilde, transmitteret i statsradiofonien, som jo har fået understreget i den nye public service-aftale. 5 gange, tror jeg, der står, at det er Danmarks Radios forpligtelse at understrege, at kristendommen er roden til det samfund, som vi har i dag. Og kirken er en institution, som koster, hvad efterhånden, 2-3 gange så meget som Danmarks Radio. Og alligevel skal de have Danmarks Radio som talerør oveni. Og der står også en biskop og taler om borgerforslaget omkring en 18-årsgrænse for omskæring af drengebørn. Og han siger, nu skal jeg ikke kommentere på omskæring og på borgerforslaget, hvorefter han bare totalt går i gang med at kommentere det. Han har et talerstol, han står i en kirke, der er 1000 mennesker. Og ja, nytårsgudstjenesten, den er del af sådan en stor taletradition, vi har i Danmark med dronningens nytårstale og statsministerens nytårstale. Og så den her gudstjeneste. Og det han lige understreger, det er, at uanset hvad man mener om det, og man ikke er i tvivl om, hvad han mener, lad det så være det. Men han siger, at det understreger, at der er virkelig god grund til at værne om religionsfriheden i de her år. Og det er simpelthen, altså jeg bliver rasende, fordi det her borgerforslag kommer til behandling, er på vej til behandling i Folketinget. Men for at det kunne komme det, så skulle det simpelthen godkendes i Justitsministeriet, at det ikke gik ud over andre menneskerettigheder. Og de har altså sagt, at man kan godt diskutere det her forslag, fordi det er ikke noget, der krænker religionsfriheden. Det, hvad staten selv har kommet frem til, det krænker ikke religionsfriheden. Så det, han står og siger, det er... Der er måske nogen, der synes, det er en detalje, men jeg synes, det er manipulation. Og han er altså statsansat embedsmand, som står i statsradiofonien, som er politisk styret til at skulle udbrede det kristne budskab i Danmark. Det er ikke godt for den sekulære dagsorden, og det er ikke godt for stemningen. Det er slet ikke godt for de små drengebørn. Det er slet ikke godt for de små drengebørn. Men... det er jo en ting, som vi kommer til at følge her i det nye år. En anden ting, som jeg har tænkt mig at prøve at se, om vi ikke kan gøre endda rigtig meget ud af i Artistisk Selskab her i 2019, det er, man kunne kalde det, de tre F'er, Folkekirkens forkyndelse i folkeskolen. Mit syn på faget kristendomskundskab, antal timer og hele formålet med faget, sådan som det er formuleret i hvert fald, det tror jeg ikke, at der er mange, der er i tvivl om, hvad jeg mener om. Men vi får stadigvæk henvendelser fra folk, der siger, hey, kan det være rigtigt, at der går en præst rundt nede i min datters 3. klasse og deler invitationer ud til saft og kage nede i kirken? Og jeg måtte undersøge det, og så måtte jeg desværre skrive tilbage. Ja,
Det kan sagtens passe, for det er faktisk det, som ministeriet anbefaler. Fordi præsterne må ikke lige bruge deres civilregister til at trække navne ud, så de kan sende invitationer. Og derfor er skolen faktisk forpligtet til at hjælpe kirken. Enten ved selv at dele de her ting ud, eller bare invitere præsten ned og gøre det. Og vi får så mange henvendelser om præster, der har sagt noget til børnene. En pige, som sagde, men jeg tror ikke på Gud, hvor præsten så siger, altså en 9-årig pige, og præsten siger, jeg har ondt af dig. Ja. Altså, det er svært som barn at ikke at være en del af det store fællesskab. Det er svært som barn at sige fra. Og sådan er der så mange ting i forhold til det såkaldt sekulære samfund, vi har. Jeg fandt også ud af, at og det var også på grund af en henvendelse fra en frustreret forælder, at konfirmationsforberedelsen, der må jo ikke foregå i skoletiden. Men det er faktisk ved lov vedtaget, at den skal foregå inden for normal skoletid. Det vil sige, at konfirmationsforberedelsen skal foregå mandag til fredag fra 8 til 16 i det tidsrum. Så hvis man lægger det onsdag fra 8 til 10, jamen så er det bare ikke undervisningstid i det skemaår. Vi havde jo en idé her i sommer, hvor der var en debat over i Folkekirkens telt om, at hvordan skal vi klare den her udfordring med, hvordan vi skal få tid til konfirmationsforberedelser, et eller andet meget spændende emne. Og vi havde sådan en joke om, at vi kunne lige komme over som fanatistisk selskab og lige række hånden op og sige, hey, vi har en idé. Hvad med lørdag? Men det ville jo ikke gå, for det ville faktisk være imod loven. Det står faktisk i loven. I kan selv gå ind og tjekke det ud. Folkeskolen, loven paragraf 53, styk B, tror jeg nok. Yes. Det er ikke godt nok i et sekulært samfund. Og for det ikke skal være nok. Så, ja, jeg måtte nærmest tvinge mig selv til det. Jeg så et program på TV2 i går. Jeg har nok set det, nogle af jer. Guds bedste børn. Faderkirken. Jeg ved godt, at vi er ude i det sekteriske kristendom her, ikke? Men altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og der har jeg altså virkelig svært ved at være diplomatisk. Det må jeg indrømme. Jeg plejer at sige, at min kritik går på idéerne, de religiøse systemer, og ikke så meget menneskene. Religiøse mennesker er mennesker ligesom alle os andre. Men der findes altså også brødne kar blandt religiøse mennesker. Og jeg tøver ikke med at sige, at de prædikanter, jeg så i det program i går, efter min bedste vurdering, så er der tale om psykopater, sociopater, løgnere, demagoger, folk, der manipulerer med mennesker, folk, som styrer mennesker, folk, som stikker folk eller mennesker blår i øjnene, og i det her tilfælde børn. Og så er der nogen, der kan sige, ja, men de tror selv på det. Ruth Engelsen, hun tror selv på det. Eller, du kan ikke lige huske, hvad ham den anden hedder, den store prædikant der fra Danmark. Ja, Søndergaard. Hvis de tror på det, så er de jo gode intentioner, og så er det jo ikke sådan, som sådan forkert af dem. Og det vil jeg sige, altså okay, så lad os gå så langt og sige, okay, det er fint. Men så bør myndighederne simpelthen være mere kradsbørstige i forhold til, hvordan man kontrollerer de miljøer der. Og jeg ved godt, det er svært, men man bliver nødt til at tage handsken af, og man bliver nødt til at adressere problemet. Og så være lidt mindre fifølende i forhold til nogle regler og love, som vi har lavet, så må vi lave dem om. Hvis det er. Altså det er utroligt, at det kan få lov til at florere i Danmark. I 2019 er vi fremme i nu. Og i øvrigt, tror de på det? Altså jeg plejer at sige, et menneske, der tror, han kan helbrede kræft, han er enten psykopat, eller også er han sindssyg. Eller hvis han påstår, han kan helbrede kræft. Jo, lægen, det er en lidt anden. Det var en god... tak, Per. Det var... han er selvfølgelig lægen, ja. Men det, jeg prøver... det var en tanke, jeg fik i går. Jeg tror, hvis der er nogen her, ja, kloge mennesker, som kommer her, fordi vi tiltrækker kloge mennesker af en eller anden grund. Jeg skulle lige zoome mig lidt i alt klogskaben. Men hvis der er nogen, der kender nogen, der ved noget om det her, de psykologiske processer,
så kunne det være rigtig fedt at få sådan en ind som gæst her på Gudløs Torsdag. Så hvis der er nogen, der har et navn, så vil jeg meget gerne prøve at undersøge det. Fordi jeg tror ikke, at ham der er Søndergaard, jeg tror ikke, han tror på det selv. Men jeg er villig til at gå så langt, at måske tror han selv på, at han tror på det. Han er simpelthen psykopat, og det skulle bare forbydes det der. Nå, men det bliver dejligt sekulært, diplomatisk over for artistisk selskab, kan jeg godt mærke. Nu fik jeg lige læst lidt af det. Jeg har ikke skrevet noget om det på Facebook, fordi jeg skulle lige rase lidt af, og I kan nok mærke, at det var måske meget godt, at jeg fik gjort det, fordi så havde det været helt galt, hvis jeg havde gjort det i går aftes. Men jeg synes, vi skal gå videre til aftenens program. Vi har to segmenter i aftens program. Først Thomas Vestergaard. Jeg kan lige sige, at jeg kender ham fra nogle forestillinger, vi har holdt sammen. Som forestillinger. Det er sådan nogle teateragtige forestillinger, hvor vi tager ud og fortæller skoleelever om vores liv. Sådan en monolog, og der er så lært Thomas at kende. Og han kommer også fra noget ekstremt, og det kommer I til at høre meget mere om. Og så skal vi have fat i nogle unge republikanere her efter pausen. Men her til at starte med, vil jeg gerne bede om at give en rigtig stor hånd til Thomas Vestergaard. Tak. Jamen, jeg skal fortælle lidt om mig selv. Det vil jeg gøre lidt kort, fordi vi ikke har så meget tid. Men jeg er vokset op i en familie med stress, vold og frygt. Min far var alkoholiker, og det der med at slå, det var den måde, han kommunikerede på. Da jeg var 10 år gammel, der stod vi og skød med halvautomatiske salonrifler ude i baghaven, fordi det var normalt hjemme hos mig. Min far, han solgte nemlig våben til rockerne. Han blev skilt fra min mor, da jeg var omkring 12, og min far, han syntes, det var synd for mig, at jeg skulle tage bussen i skole, så han købte en motorcykel til mig, da jeg var 14. Og så fik jeg mavesår på grund af druk, da jeg var cirka 15 år, fordi jeg sad på værtshus det meste af 9. klasse. Og der lærte jeg så en hel masse mennesker at kende, som lavede en hel masse kriminalitet og også kørte på knallert og motorcykler. Og ligesom mig var lidt rådløs. Jeg har altid følt, at jeg havde sådan et sort hul inde i maven. Min far, han fortalte mig altid, at jeg var ikke noget værd. Jeg blev aldrig til noget. Jeg kunne ikke finde ud af nogen ting. Så det tog jeg ligesom med i livet, og det blev ligesom min lov. Og al den mangel på kærlighed og omsorg, som jeg voksede op med, det al den frustration og frygt, det udviklede sig til had. Og det skulle jeg jo placere et eller andet sted. Og det gjorde så, at jeg blev trukket ud i sådan lidt rockagtigt miljø, hvor det endte med, at jeg allerede som 14-15-årig gik og holdt vagt for voksne mænd, når de solgte stoffer, eller skulle bryde ind nogen steder, eller afstraffede folk. Jeg er endda blevet tvunget til at holde folk nede, der har fået deres fingre klippet af. Så jeg oplevede lidt af hvert, og det har ikke altid været lige sjovt. Jeg skulle placere noget af det her vrede, jeg havde. Mest af alt så havde jeg mig selv, men det kunne jeg ikke leve med, så var det nemmere at have alle andre. Så jeg søgte også ind i nazistmiljøet og blev nazist. Og det er jo meget nemmere at have alt det, man ikke forstår, og det, man er bange for. Det er sådan nemmere at forholde sig til. Og det der med vold, det var jeg jo vant til hjemmefra, så for mig var det ikke noget ekstremt miljø at komme ud i. Det virkede bare som sådan en naturlig følge af den livsstil, jeg havde. Og der var jeg 16 år, indtil jeg gik psykisk ned på grund af PTSD, posttraumatisk stress, som jeg fik på grund af den. Det var så straffen for den livsstil, jeg førte. Og det er så 9 år siden nu, jeg kom ud af det. Og det var også, det var rigtig svært. Jeg må gå under jorden en periode. Jeg havde et par år, hvor jeg mistede rigtig mange venner. Jeg har et par venner, der er blevet skudt. En nazistisk ven, jeg havde i Tyskland, som stod ved vagt ved et møde, hvor en autonom kommer op og skyder ham, fordi han ikke vil lukke dem ind. Et par i Aarhus, som kører for politiet i en stjålen bil, og politiet gennemholder bilen med 16 skud og dræber dem begge to.
Jeg havde et par kammerater, der døde af noget overdosis. En ven, som også var nazist i Sverige, som blev brutalt myrdet af nogle indvandrere, hvor de nærmest skulle skar hans højre arm af, fordi at han skulle ikke gå hejle i deres by. Så jeg rendte rundt en periode og var meget paranoid, kan man godt sige. Og i den periode, hvor jeg gik ud af partiet som nazist, der var der en bekendt fra Tyskland, som gik ud af et parti, han havde været med til at stifte. Og han blev fundet 14 dage efter banket ihjel en grøft uden for Berlin af en såkaldte venner. Så det var ikke så rart. Det var en periode, hvor jeg kørte rundt med skudsikker vest og pistol i baglommen. Heldigvis kunne jeg lave en aftale med formanden af partiet på det tidspunkt. Fordi at det ville jo se dårligt ud for ham, at næstformanden han smutter 3 måneder efter, der var kommet ny formand. Så det, hans ego, det redde ligesom min røv, og jeg kunne komme ud af det miljø, hvis jeg lovede ikke at gå offentligt frem et år frem i tiden. Og det lovede jeg selvfølgelig. Vel viden, at han ikke kunne gøre mig noget, fordi så ville folk vide, hvorfor jeg var smuttet. Og da jeg kom ud af det, jamen, så har jeg været i forskellige andre ting. Jeg har været i noget, der hedder ACA, som er et program for børn, der vokser op med alkohol eller andet misbrug. Og det har ligesom reddet mit liv. Jeg lærte at være en god far, en god ven, en god kæreste. Færdigheder, som jeg jo ikke lærte hjemmefra, fordi mine forældre ikke havde det med i bagagen, så de kunne give videre til mig. Og det er jeg rigtig taknemmelig for. Jeg prøvede nogle andre fællesskaber, nogle motorcykelfællesskaber, som ikke rigtig virkede. Jeg savnede det der fællesskab. Og jeg kom i en gruppering med tidligere misbrugere, som kørte på motorcykel. De tog ikke stoffer, men de opførte sig stadigvæk, som om de var misbrugere. Så det var ikke rigtig noget, jeg kunne bruge til noget. Så prøvede jeg nogle kristne klubber, som jeg prøvede at komme ind i, der også kørte på motorcykel. Men de var nærmest mere fordømmende end mine tidligere nazivenner. Så det kunne heller ikke rigtig bruge til noget. Jeg følte ligesom, at jeg bare havde skiftet min kamp ud med Bibelen. Og ja, så kunne jeg lige så godt have beholdt den første bog. Så jeg valgte at gå videre derfra. Og der er jo et gammelt ordsprog, der siger, at hvis ikke at man kan få det, man gerne vil have, så må man lave det selv. Så jeg lavede min egen motorcykelklub. Det hedder Corsa, og det står for Knights of St. Anthony. St. Anthony er en skytsengel for fortabte sjæle. Vi er ikke en kristen klub, men en spirituel klub. Vores fundament bygger på 12-trinsprogrammet og ASA's program. Og de virker lidt som nærmest en familie, hvor vi hjælper hinanden så godt vi kan, på godt og ondt. Fordi at mange af os har måttet sige farvel til vores familie og vores gamle omgangskreds, fordi at de er enten er i misbrug, eller for mit vedkommende, jeg bliver syg af at være sammen med min familie, både psykisk og fysisk. Jeg kan simpelthen ikke tåle det. Så jeg har lavet min egen familie, og bruger nu min tid på at tage rundt og bruge mine dårlige erfaringer til at hjælpe andre mennesker positivt. Og det gør jeg selvfølgelig både med de her foredrag, som også Simon er med ude, og så også med mit arbejde i min klub og min bog, som jeg har skrevet, der hedder Mit liv så skræk og advarsel. Titlen taler nærmest for sig selv. Så, men det var lidt om mig. Så tak for det. Ja, og så kan man jo spørge sig selv, tak fordi du kommer og fortæller de der ting der. Tak fordi jeg måtte komme. Det er jo ikke en rar historie, kan man sige. Synes du ikke? Jeg synes, din titel på bogen er rigtig god. Mit liv til skræk og advarsel. Det er jo virkelig, altså. Men man kan spørge sig selv, hvorfor er du så her i det selskab? Hvad har det med noget som helst at gøre? Men noget af det første, jeg skrev om, da jeg sådan gik ud, det var, at det der med at være Jehovas vidner, det mindede mig så meget om sådan nogle totalitære bevægelser, altså fascismen eller kommunismen, ikke? Altså man går i en retning, og der er en utopi. Tusindårsriget havde vi også, det har nazisterne også, ikke? Mm-hmm. Og det synes jeg var interessant, plus at du fortalte mig, at da du
var gået ud fra nazisterne, så... ja, kan du ikke fortælle om det? Du kom ud til et kristent fællesskab, hvor der var lige så meget had mod bøsserne, for eksempel, som det, du kom fra. Det var bare en anden bog. Det sagde du også lidt om nu her. Kan du uddybe det lidt? Jamen, det kan jeg jo godt. Altså, jeg gik jo lang tid og var lidt sur over, at jeg havde været i en klub, hvor der var tidligere misbrug, og der ligesom ikke var på den samme sti, som jeg var. Og så tænkte jeg, så prøver jeg at omgive mig med nogle folk, som er kristne, fordi jeg tænkte, at de kunne da i det mindste nok finde ud af at opføre sig ordentligt. Der tog jeg så desværre fejl. Og jeg havde den her følelse af, at det faktisk ikke havde skiftet ret meget fra der, hvor jeg kom fra. Der var stadigvæk homofobi, der var stadigvæk dem mod os. Altså, vi er bedre, og de andre, de fatter ikke en skid. Og det havde sådan lidt svært ved at acceptere. Og jeg kom rimelig hurtigt til den konklusion, at jeg havde bare følt bare, at jeg havde skiftet en bog ud med en anden. Og det havde jeg det ikke særlig godt med. Og jeg havde jo brugt rigtig mange år på det her tidspunkt allerede, før jeg begyndte at komme med de her kristne mennesker. Eller ekstreme kristne mennesker, vil jeg sige. For jeg har også venner, der er kristne i dag, som kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Bare ikke så mange, men jeg har nogen. Så det var sådan lidt en stor bid at sluge. Og indse, at jamen, det er jo nøjagtigt det samme. Nu har jeg brugt rigtig meget, efter jeg kom ud af nazistpartiet der, brugt tid på at opsøge alle de ting, som jeg var bange for. Jeg har været på bøssebar, jeg har spist min første kebab, og lavet klippe af en udlænding og sådan nogle ting, ikke? Har sex med en udlænding også. Så nu kan jeg, der er ingen vej tilbage, jeg er totalt så. Men jeg lukker aldrig ind, selvom du... Så jeg har ligesom sat mine frygtelige øjne og fundet ud af, at der er jo ikke noget at være bange for. Altså, når jeg får den her viden om de her ting, som jeg har været bange for, jamen, så er der jo egentlig ikke noget at være bange for. Og så møder jeg de her mennesker, som stadigvæk er der, hvor jeg var, men udadtil skal udgive sig for at være kærlige og omsorgsfulde mennesker, men det er de også, så længe man mener det samme som dem. Og det havde jeg rigtig svært ved at acceptere. Du var 16 år hos nazisterne, men du var jo ret højt på strå, ikke? Jeg var Johnny Hansens høje hånd, og det var jeg i hvert fald omkring 10 år. Du sagde, det gav dig noget, at du kunne forholde dig til det. Det var nemt at forholde dig til den der ideologi, det der verdensbillede, du fik i nazisterne. Var det det, det gav dig? Og så broderskabet? Eller? Jamen, det gav mig en identitet, et formål med livet, og en familie, et broderskab. Og det der med, at jeg kunne kanalisere min vrede ud. Men jeg brugte det også som sådan en maske, jeg kunne tage på og rende rundt og være stærk. Altså, jeg følte mig tryg der. Jeg følte ikke, der var nogen, der... Vi var jo sammen. Altså, der er ikke noget stærkere bånd, end folk, der slås og hader sammen. Det findes ikke. Så vi var jo blodsbrødre, og vi havde hinandens ryg, uanset hvad. Og selvom at inderst inden jeg bare følte mig som en lille bange dreng, og konstant var bange for, at de skulle finde ud af, hvordan jeg i virkeligheden havde det indvendigt, så var jeg jo stadigvæk en del af det. Altså, jeg prøvede at holde den der facade. Og det lykkedes jo i rigtig mange år. Men på et eller andet tidspunkt, jamen, så er prisen for stor, så kan jeg ikke lyve over for mig selv mere. Og så blev jeg simpelthen nødt til at se tingene i øjnene. Specielt at Johnny Hansen, han så vælger at gå ud. Og det er ligesom mig, der er på valg som nummer to. Så jamen, er det her, jeg vil? Jeg har stået og holdt tale for over 200-300 nazister, der har stået og klappet af mig og råbt mit navn, fordi det var, synes, det var fedt, det jeg holdt tale om. Ikke? Og jeg har bare ikke følt mig... Jeg har aldrig nogensinde følt mig så alene som i det øjeblik. Og hvorfor det? Jamen, det er jo fordi, at jeg har bare sagt, hvad jeg vidste, I ville høre, for at ligesom at få noget anerkendelse.
det er interessant. Altså, måske er det banalt i virkeligheden, men altså, når man, altså, jeg har været i et andet ekstremt miljø, ikke? Men man føler sig bedre. Man, hvis man siger de rigtige ting, så får man, bliver man klappet på ryggen, for eksempel. Ikke? Ja. Og så kommer den der dissonans, hvor at, jamen, jeg tror faktisk ikke på det, jeg står og siger. Jeg står bare og siger et eller andet, sådan, og jeg ved lige præcis, hvad jeg skal sige, for at de synes, at det der, det var rigtig godt, og så videre. Ikke? Altså, er det sådan, du også har haft det? Jamen, det er det jo. Ja. Altså, mest af alt har jeg jo bare brug for et kram, og har jeg videre, at jeg er god nok, som jeg er. Ikke? Men det fik jeg ikke. I må kramme Thomas her bagefter. jeg kan også genkende det der med, at det der med, at der ikke var noget at være bange for. Jeg var jo bange for dæmoner. Altså som bogstaveligt talt dæmoner, at de kunne flyve ud af højtaler, hvis jeg tilfældigvis kom til at høre noget musik, jeg ikke måtte høre. Det kunne fx være Metallica eller sådan et eller andet. Altså alt. Altså noget farlig rockmusik. Jeg skal da lige så sige, det har jeg besøgt bagefter. Altså, hvis dæmoner findes, så har jeg mødt dem. Der. Så vil jeg have mødt dem, det er helt sikkert. Altså kom hjem og se min plade sammen. Så det kender jeg også godt, det der. Altså lad os nu sige, at, du fik et valg. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg prøver på at spørge om her. Fordi man både savner det lidt, og man er jo også væk fra det, ikke? Men selvfølgelig er det jo en del af ens egen historie. Ja. Altså man slipper aldrig af med det. Du kan jo aldrig sige, at det er slet ikke en del af mig, det der. Det er det jo. Det er jo 16 år af dit liv. Jeg har været nazist i 16 år, det forsvinder ikke bare. Nej, nej. Som du for solen, der vil jo stadigvæk sidde noget i mig i mange år endnu. Ja. Men det er jo ikke ens betydende med, at jeg stadigvæk er nazist langt fra. Nej, præcis. Men indoktrinering, det sætter sig jo, det sætter sig på ryggraden. Ja, det kan jo ramme alle jo. altså, og især hvis man er i nogle miljøer i forvejen, hvor altså, nu, jeg er jo født opvokset på Jehovas vidner, men du er født opvokset i et, ja, et voldeligt verdensbillede, og så er det jo selvfølgelig nemmere. Men jeg tænker, lad os nu sige, at du blev tvunget til at gå tilbage til et ekstrem miljø. Hvis jeg skulle vælge et af mine ekstrem miljøer i fortid. Vil du så tilbage til de kristne eller nazisterne? Ja. Og det er jo et teoretisk spørgsmål, at Thomas er ikke nazist længere. Nej, tak fordi du siger det. Jamen, hvis jeg skal vælge mellem de der to fællesskaber, jamen så vil jeg vælge nazisterne. Og det vil jeg godt uddybe. Det er fordi, at da jeg var nazist, der brugte vi rigtig meget tid på at sidde og snakke omkring alle mulige ting, når vi sad nede i kælderen og filosoferede omkring, hvordan det ville være at ændre Danmark eller hele verden. Og der var mange gode idéer, og der blev taget ting op fra min kamp og i hele ideologien, nationalsocialismen som sådan, hvordan man kunne modernisere den og ændre og gøre ved og gøre mere effektiv. Og den mulighed er der ikke i et kristent fundamentalistisk miljø, fordi at der er det bare, som det er skrevet, og hvis man ikke tror på det, der er skrevet på lige den måde, som vi tror på, jamen, så kan du ikke være en del af det her. Så i nazistmiljøet, der var, som jeg ser det, der var der mulighed for debat og ændringer, men ikke i det der kristne eller ekstremt kristne miljø, som jeg var i. Der er bare enten med eller mod. Så der er faktisk mere plads til debat hos nazisterne end de der ekstreme. Som jeg ser det, så ja, som jeg ser. Ja, der er ikke noget debat hos Jehovas vidner, kan jeg så sige. Så hvis bare der har været en lille smule hos nazisterne, så har du faktisk haft det som blom i dæk, jo, i forhold til det. Vi har lidt samme humor, det har vi fundet ud af. Ja. Så jeg er sort humor. Og under bæltet. Ja, jeg er også. Ej, det talte lige for dig. Jeg kunne aldrig finde på sådan noget. Men det er jo egentlig også, det kan jeg lige slutte af med, inden vi giver spørgsmål til publikum her. For det gør jeg nemlig selv. Jeg er meget sådan politisk ukorrekt, hvis ikke jeg passer på. Og det er for mig en måde at overleve på, fordi jeg har været vant til at leve sådan en rent hykleri, ikke? Ja. Så jeg har bare lyst til, hvis der er nogen, der siger, du må ikke bruge det ord der, så har jeg lyst til at stå over i hjørnet og bare råbe tissemand eller sådan et eller andet, ikke? Altså, er det også en måde, du overlever på? Egentlig? Altså humor, eller altså galgenhumor? Altså jeg er politisk ukorrekt, og det er farligt i de her tider, skal jeg lige så sige. Så jeg går meget stille med dørene, men
Jamen ja, det bruger jeg også. Altså, hvis ikke man kan grine af alt det, jeg har været igennem, jamen, så er det ikke til at leve med. Altså, jeg er nødt til at kunne lave sjov med det, og jeg har det også fint nok, at andre griner af mig en gang imellem. Det må de godt. Jeg slår ikke på dem mere. Det har jeg også lært. Man kan godt diskutere uden at slå. Det tog lidt tid. Ja. Men ja, selvfølgelig, det er jeg nødt til. Altså det, jeg kan sætte mig ned og græde fra nu af til nytårsaften. Altså det ændrer ikke på noget af det, jeg har gjort. Nej. Så jeg er ligesom nødt til at kunne se det fra den humoristiske side også. Og sige, jamen det er sådan, det er. Du kan bare ikke sammenligne det hele. Jeg græmmer mig jo nogle gange over, altså, når jeg har været ude at forkynde, eller virkelig prøve at omvende folk. Ikke? Mm. Altså det er jeg stadig dårlig samvittighed over. Hvordan har du det? Har du dårlig samvittighed? Eller har du bare accepteret, at det var sådan, det var engang? Altså, jeg er dårlig samvittighed over, når jeg har gjort andre mennesker fortræd. Nu har jeg så været så heldig, at man kan sige, at de fleste gange, jeg har været op og slås, jamen, der har det været folk, som... Altså, der har det været en konfrontation, enten med en flok eller nogen, der har overfaldet mig. Og det har jeg ikke så meget dårlig samvittighed over, når jeg nok indrømme, fordi at vi var alle sammen i det miljø, og det var bare sådan, det var. Og det må jeg lære at leve med. Selvfølgelig. Da jeg blev bedt om at holde manden nede, der fik klippet hans fingre af, altså, der var jeg 16 år. Jeg kunne ikke sige til fire mand på 35, det der må I ikke. Nej. Så det har jeg jo ligesom måtte give slip i, men det har været svært. Der har været meget skyldfølelse der, og meget dårlig samvittighed. Mm. Men jeg har bare, jeg måtte komme til den erkendelse for at kunne leve videre, at jeg var ikke klogere på det tidspunkt, så det er bare sket er sket, og jeg må lære min fejl, og så må jeg videre. Aller sidste spørgsmål, Kåre. Var det, at når jeg taler om to verdener, man var i en verden eller i en dimension, og så kommer man ligesom ud, ja, og skal have nogle andre sociale kompetencer. Er det sådan, det har været for dig også? Eller kan du genkende den tanke? Ja, altså det har været svært, fordi det er jo hele mit livssyn og hele min måde at være på og tænke på, der skulle ændres. Ja. Det er jo ligesom alkoholiker, ikke? Altså, det er jo fint nok, det er jo nemt nok at lære at holde op med at drikke, men hvis man skal arbejde på et værtshus hver dag, eller et bryggeri, så er det ikke sikkert, at det holder så længe. Man er ligesom nødt til at flytte sin røv, og så komme andet sted hen, og snakke med nogle andre mennesker, og lære nogle andre ting. Ja. Og det, der har været vigtigst for mig, det er at lære at tænke anderledes. Ikke være så aggressiv, ikke være så negativ, ikke være bange. Være mere nysgerrig på ting, jeg ikke forstår, og ting, jeg synes er skræmmende. Så det har taget mange år. Altså, jeg arbejder med mig selv i 9 år, og jeg er ikke færdig nu. Altså, det kommer til at tage lang tid. Det kommer til at tage resten af livet, tror jeg. Ja, for os alle sammen. Fedt. Så er der åben for spørgsmål, hvis der er nogen, der vil stille et par spørgsmål her. Og der er en hånd der lige midten. Per. Jamen, det er fordi i min klub, der har vi jo 80-85% af vores medlemmer er tidligere misbrugere, eller har været i en eller anden form for ekstrem miljø, bandemiljø, rocker, nazist, you name it. Og når vi, når folk kommer ind i vores klub, jamen, så prøver vi at ændre vores liv. Og derfor så reborn, altså vi starter forfra. Vi sletter tavlen, og så prøver vi at gøre det godt igen, ikke? Så det er det står for. Det er, ja, det var ikke kristent. Ikke nødvendigt. Vi er ikke en kristen klub. Altså, vi har selvfølgelig kristne medlemmer. Men der er ikke noget krav. Det eneste, man skal tro på et eller andet. Fordi hvis du er Gud i dit eget liv, så det går ikke så godt. Jeg har prøvet at være Gud i 30 år. Det fik jeg ikke så meget ud af. Så længe man ikke har et alt for stort ego, og tror, man selv er Gud, så er man velkommen hos os. Og vi har ateister, vi har buddhister. Der bliver ikke set på det, men vi betegner os selv som en spirituel klub, fordi at vores fundament bygger på 12-trinsprogrammet. Ja, og der er noget kristen i det, ikke? Man skal helst tro på et eller andet. Ikke kristen, men religiøst, altså. Ja, altså det er jo spirituelt, altså en højere magt eller noget i den stil. Yes. Så har vi et spørgsmål hernede bagved, Nanna. Du sagde på et tidspunkt, at du stod på talerstolen og sagde, at det folk gerne ville høre, at du jublede, så stod du bare på det som en lille dreng, der bare havde sagt, hvad de andre ville høre for, og
at de skulle have været for dig. Ja. Hvor mange af dine medlemmer tror du har det på samme måde? Altså, nu kan jeg jo kun tale for mig selv, men altså, jeg har kontakt med folk, der er kommet ud af miljøet, som har spurgt mig til hjælp, specielt efter jeg er gået så meget offentligt frem, som jeg har været de sidste par år. Og der er en del, der har det på samme måde. Problemet er jo lidt, at sådan som jeg ser det, at folk tror, at hvis man hader nazisterne, jamen så kan man true dem væk, eller noget i den stil. Problemet er bare, at der aldrig nogensinde nogen, der har ændret deres holdninger, eller deres måde at tænke på ved at få tæsk, eller ved at blive rakket ned. I USA, der er nogle sorte, eller jeg ved ikke, hvad det politiske korrekt er, men nu siger jeg det. Der er nogle mørke amerikanere, der har et eller andet program, der hedder Hug a Nazi, hvor de simpelthen går rundt og krammer nazister til nazistiske demonstrationer og snakker med dem. Og det har faktisk en rigtig stor positiv effekt. Så kærlighed er vejen frem. Stærk. Har du krammet en næse i dag? Er der flere? Tidligere. Og du må også komme ud. Ja, flere spørgsmål. Og der er et lige foran mig her. Ja. Hvad gør du med din vrede? Hvad gør du med din vrede? Ja, men jeg har ikke noget vrede tilbage som sådan. Altså, selvfølgelig kan det komme op til overfladen en gang. Specielt når jeg ser fjernsyn. Derfor har jeg ikke fjernsyn. Jeg ser ikke til nyheder. Jeg læser ikke aviser. Så i dag, altså, når jeg ikke... Jeg har slået af med den frygt, jeg havde. Og det er frygten, der skaber had og vrede. Det var det i hvert fald i mit liv. Og når jeg ikke har den der frygt mere, så er der ligesom ikke rigtig noget. Altså, selvfølgelig kan jeg kan stadigvæk godt blive bange, jeg kan stadigvæk godt blive vred, men det er slet ikke på samme måde, fordi at jeg har lært, at jo mere kærlighed og omsorg jeg giver, jo mere kan jeg få. Altså, førhen har jeg jo prøvet at fylde mig selv med alt muligt for at stoppe det der hul, som jeg følte, jeg havde af mangel på kærlighed og omsorg. Med stoffer og sprut og sex og internet og porno og jeg skal give dig, skal jeg. Og det er ikke noget af det, der er hjulpet. Men nu går jeg ud og bruger mine dårlige erfaringer til noget positivt, og jeg har aldrig nogensinde fået så meget kærlighed tilbage, som efter jeg startede på det. Og det er jeg dybt taknemmelig for, altså. Jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at jeg ville sidde her i dag, eller nogen andre steder. Jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at jeg ville blive så gammel, som jeg er nu. Jeg tror, jeg ville ligge en grøft et eller andet sted. Så jeg har ikke den der vrede mere. Den er forsvundet med min nye livsstil. Og der er et spørgsmål her. Ja, du sagde noget meget centralt lige før, for mig i hvert fald. Du sagde, at i jeres klub, der var I spirituelle, I skulle tro på et eller andet, ja, og ikke tro, at du selv var Gud. Ja. Og det møder vi jo tit som ateister, når vi kommer og siger, at vi tror ikke på noget. Nå, men tror du, så er du selv er Gud måske, ikke? Mm. Og det tror vi jo ikke, men vi tror jo bare ikke, der er nogen højere magter, der styrer os. Det er natur fra ende til anden, ikke? Ja. Men vi møder den tit, den der med, at du måske selv Gud, så... Ja. En højere magt, det kan jo være alt. Det kan jo være naturen. Det kan jo være... Altså nogen, jeg kender flere, som kommer i programmet, der siger, at deres møder er deres højere magt. Fordi de får det bedre, når de er til møder, og de mærker kærligheden. Så kærlighed kan også være en følelse. Det kan også være en højere magt. Altså det, ja. Så det behøver ikke nødvendigvis at være en eller anden sur mand, der sidder op på en sky og strammer ind. Eller... Nej, men jeg tror, man selv er Gud. Ja, okay, præcis. Tak. Og der er et spørgsmål herovre. Ja, mange år inden for det højere ekstreme. Ser du i nogle paralleller mellem det højere ekstreme og det helt venstre ekstreme? Ja, rigtig meget. Jeg er faktisk ved at prøve at se, om jeg kan få noget op at køre med at skrive en bog med en tidlig autonom, som er min ven i dag. Fordi at der er mange paralleller. Han er så indvandrer, og vi snakker tit om, altså hvis jeg var født i København, så kunne jeg lige så godt have blevet autonom. For den der vrede,
som jeg havde. Jeg tog bare det første og det bedste, jeg kunne komme i nærheden af, der passede til sådan, som jeg havde det. Og det kunne lige så godt have været autonom. Så for mig, der er det samme. Altså jeg tror ikke, i dag tror jeg ikke, at man kan ikke ændre andre mennesker med vold. Og hvis man har valgt den vej, så er man et meget mørkt sted. Så det kunne jeg sagtens. Jeg kunne sagtens have været autonom. I din monolog, der taler du, altså da du havde, tænkte du noget med de der horder af vantro perker og bøsser og undermennesker, der vælter ind over grænserne. Det er sådan en floskel, du bruger, ikke? Ja. Eller som I brugte, ikke? Ja. Og der har de autonome måske sådan noget med, jeg ved ikke, hvad de kalder, panserne, eller hvad kalder man? Altså, de har også nogle fine billeder. Ja. Det var det, jeg prøver på at sige. Ja. Ja. Men altså, i min, efter min overbevisning om da vi sad dengang som nazister og siger, om alle fremmede, ja, vi sagde så perker, ikke? Hvis de skal bare enten ud af land, eller også, så skal de bare tæves, ikke? Det sagde vi så ikke offentligt, det sad vi kun nede i kælderen og sagde. Men de autonome siger det samme om nazisterne, ikke? Jamen, de skal bare ud af landet, eller også skal de tæve, for de skal ikke være her. Det er okay at tæve nazister. Så på den måde ser jeg rigtig mange paralleller. Altså, vi har et spørgsmål her. Ja. Altså den opvækst og de miljøer, du har været i, det lyder jo for mig som værende altså den ekstreme form for hypermaskulinitet, der findes. Ja. Hvordan står du så i forhold til det i dag? Altså nu hvor feminismen har fået så stor plads i mainstream-kulturen, altså har du stillet dig spørgende over for det, du kom fra i forhold til det? Ja, altså jeg har altid altså jeg har jo set min far tæve min mor utallige gange. Jeg har heldigvis aldrig, jeg har ikke taget det med mig. Jeg har aldrig slået på kvinder. Og jeg har stor respekt for ligestilling, hvis det var det, du mente. Jeg har ikke, og mange folk tror også, at det meget højere radikale miljø, eller nazisterne, jamen det er kvindeundertrykkende. Det er det faktisk ikke. Vi havde rigtig mange kvinder, som lavede nøjagtigt det samme som mænd. Og jeg kender rigtig mange kvinder, så lige så voldelige som mig. Så der er ikke... Jeg ser ligesom ikke den der... det er en af de ting, som jeg afskyer ved religionen, det er den der kvindeundertrykkende tendens, som har været hele vejen op igennem historien. Ikke? Jeg betegner mig selv som... Altså, jeg tror på Gud. Så jeg er spirituel, og jeg tror på Gud. Jeg hader religion. Fordi det er i min, sådan som jeg ser det, der er det noget, mennesker har opfundet for at få magt og for at få penge. Det har ingenting med Gud at gøre, og slet ikke det budskab, som Jesus delte med kærlighed, eller Buddha for den sags skyld. Så ja, det har jeg rigtig svært ved at forholde mig til. Og jeg synes, altså, det den smukkeste skabning her på jorden, det er kvinden, så hvorfor skal hun undertrykkes? Og der kommer spørgsmål fra en kvinde her. du sammenlignede lidt involvering i nazisme med ekstreme kristne miljøer. Du hører, ekstreme kristne miljøer er jo ofte bygget op omkring én person, der leder, ja. og har magten. Er der det samme på højre og venstrefløjen, politiske miljøer, altså nazisme og ikke autonome, at der er en person, som tiltrækker folk og forlanger lydighed? Jamen altså, DNSB, som jeg var medlem af med Johnny Hansen på toppen, det er jo hierarkisk opbygget. Det var, han havde det sidste år, og hans ord var lov. Så det er jo sådan, det er opbygget. Og nu er han der så ikke mere. Nu er der en anden, der er taget over, som ikke er helt så karismatisk, som han er. Og det smuldrer jo væk i løbet af ingen tid nærmest. Der var nogle... Daniel Carlsen tog til lederen af ungdomsafdelingen. Han tog til Jylland og lavede et parti, som så blev lukket ned her sidste år. Så det er bare væk. Men det er jo topstyret. Det er jo sådan, det er bygget op. Men folkene er der stadig. Altså, så hvis der kommer en karismatisk leder en dag, så er der jo grobund for noget stort igen.
desværre. Det er jo plads i religion og totalitarisme for mig at se. Det er bare to sider af samme sag. Og derfor er det også, det kan også være politiske ideologier, der man ser er personligt, når det sådan er dogmatisk for at være en form for religion, kan man næsten sige. Ikke? Altså, der er nogen, der siger, at nazisterne har ført grimme krige, eller slået mange mennesker ihjel, så nævner de Mao og Hitler og så videre. Jamen, det var jo kvasi-religioner, hvor man bare har taget Gud ud, og så har man sat føreren ind i stedet for, eller Il Duce, eller formanden, eller hvem det nu har været. Det fungerer på nøjagtig samme måde. Hvad siger du? Ja, ja. Ja, ja, men Hitler han var katolik. Og så tror jeg, vi lige skal tage det sidste spørgsmål, fordi så er tiden faktisk gået. Og det er en hånd der. Jeg kunne godt tænke mig at høre, fordi at din familiehistorik, den lyder jo umiddelbart godt. Men hvad med lærere og andre voksne rollemodeller rundt om dig? Altså, har der været nogen der, og hvis ikke, tror du så, vi kunne have gjort et forskel, hvis der var for eksempel en lærer i dit liv, som havde gjort noget, altså bare til dig? Ja, det tror jeg, det kunne have gjort en rigtig stor forskel. Dengang jeg gik i skole, der var ikke så meget fokus på trivsel og mobning, som der er i dag. Ikke fordi det hjælper så meget i dag, men der er mere fokus på det. Og dengang, der var alle vidste, jeg blev mobbet, alle vidste, det var et stort problem. Jeg fik tæsk i skolen flere gange med blå mærker og åbne sår. Altså, der var ikke nogen, der gjorde noget. Man så mig mere som sådan et problem. Altså, det var mig, der var voldelig. Det blev jeg så i de senere år. Der blev jeg så voldelig, fordi der var træt af alle de øretøver, jeg havde fået. Så tænkte jeg, nu er det på tide, jeg deler lidt ud af alle dem, jeg har fået. Og så fandt jeg ud af lige pludselig, så fik jeg jo opmærksomhed. Fordi så var det jo mig, der var den slemme. Så var det mig, der kom op på kontoret, og mig, der blev skældt ud. I stedet for, at jeg blev ignoreret. Og jeg ville faktisk hellere blive skældt ud, end jeg ville blive ignoreret. Så, og det med, at jeg også var voldelig, det gjorde jo også, at så stoppede drillerierne. Så det var, for mig var det jo win-win. Så jeg fandt ud af, var du slår, så er alt godt. Så jeg fortsatte jo bare ud af den der tangent. Så helt sikkert, hvis der var nogle forældre, eller slutter nogle lærere, som i stedet for at se mig som problem, rent faktisk kiggede bagom, og så siger, hvorfor ændrer han sig? Hvorfor er han voldelig? Hvorfor er han sur og aggressiv? Er der en grund til det? Hvordan er det derhjemme? Og, hvordan har han det egentlig? Altså, jeg var 34, før der var nogen, der overhovedet spurgte, hvordan jeg havde det. Det var aldrig nogen, der havde spurgt mig om før. Så ja, helt klart, hvis der var nogen, der ligesom havde, ligesom jeg sagde før, bare givet mig et kram og fortalt mig, at jeg var god nok, som jeg var, så kunne jeg have været sparet for meget, tror jeg. Så det er vigtigt at hjælpe folk og venner, hvis man kan se det ude i noget, fordi at kærlighed, det kan lukke mange sår. Du sagde før, at du var meget taknemmelig for det, du har opnået, ikke? Du kan også godt være en lille smule stolt, synes jeg, ikke? Giv en stor hånd til Thomas. Og så holder vi en pause.